for en, en husmand. Det er jo Padby. Det er jo Padby Blusen. Det er det, der tager 78. Thank you.
Hvorfor havde du så travlt med at kolde den postbord med? Synes du med retur? Nej, det kan godt være, der er røde tal i det alligevel. Røde tal, hvad vil du sige? Ja, det kan godt. Der er nogle, ja, der er nogle mål, der skal overholde. Hvor er du henne, Tom? Nå, de holder derude. Ja. Det er sjældent, når man ser en fører, der passer så godt på Marcelo. Hvad? Rangere? Altså, så kan man se, at han siger til Lambrup i hvert fald. Hvad?
Du har kortet der. Ja, men det er jo det, der er det. Ja, men det er det. Tre til 20, og så kører han tilbage til 3 bagefter. Det næste tog, der skulle komme nordfra, det er 75-86. Kan Hirtshavn Slaveren. Ja. Det ser jo rigtig godt ud med 6 om. Ja. Det er rigtig godt. Fint. Det passer perfekt. Okay. Og hvad siger klok? Den siger... Det er ikke længere. Ja, flot. Det er ikke Thank you.
Var det en afgående? Ja, det er den, vi vil sætte ind. Og hvis den anden allerede er meldt. Det er Varmdrup. Og den kommer fra Varmdrup. Så vender vi lige til de bare. Det er jo det der med tiden. Det ser godt på virker. Ja. Virker den ikke til det? Det er fint for strækningskørsel. Ikke? Ja. Vi tager lige her vognen. Det er den, der holder i fem. Ja. Maskinen er koblet af derude. Så maskinen er koblet af. Ja, det er det samme. Thank you.
så har på lager. Den tredje sidste vogn. Der letzte Wagen. Ich hätte nämlich mit und die Lokate festgelegt. Nein, nein. Wurde mir im Chat mal noch gesagt, ist nicht da. Ja. So, ich brauche jetzt kurz ein paar Schnelle. Den haben wir auch gerade im Bereich. War da ein früherer Mensch jetzt zuvor als der 25? Oh, wo hat er denn welchen Scheiß? Danke. Yes, okay, thank you. Er du
kører på maskinen. Lort. Nej, hvad så stod der? Nej, der er sidst ikke dig. Der er sidst ikke ja. Ja, jeg har det med, jeg har det i rumvægtionen midt ind i nærmest. Altså, der sidder mig nu. Det er far, der er lige der, der står ind. Aha. Darf ich jetzt fahren? Nein, nein, nein. Das ist meiner. Ja, ja, ich meine. Mein Geld, das ist warte. Ja, ja. Du kriegst einen grünen wie die. Ah, ja. Komm mal hier. Ja, ja, jetzt sehe ich das Signal auch. Das Signal sehe ich jetzt. Jeg ved ikke, om jeg er glad ved at køre med det der. Jeg er mest nervøs for min køft. Jeg er mest nervøs for min nemsæt. Og det hjælper ikke at kilde den rigtige sted, den bliver ikke længere. Jeg siger ikke, hvem du plejer at sige det. Den gamle lok, han plejer at gentage sig selv. Det plejer at være en gammel lok. Det plejer at være en gammel lok. Hvor vi laver en hovedspor? Ja, det kan blive vildt. Det er ikke ja, undskyld selvfølgelig. Ja, men det er ikke undskyld. Jeg står bare snart så. Du prøver på togbanen, det er seriøst. Jeg står bare snart så. Thank you.
Ja, nu. Det er jo sådan set det nemmeste. Vi skal have postbordet nødt til at vogne. Det kan man altså helt. Og det er han. Og det er fint, som det bare følger. Det var jo lige noget, der var slet ikke lige noget. Det er også noget, der er vist godt, der er. Hvordan? Skal bruge ødelægge den ikke. Thank you.
Og det er sådan. Og så er det godt for dig, Simon. Det er sådan. Aber diese Spielwagen braucht unbedingt Kunden. Ist hier vor so gewesen? Okay, dann war das mal tatsächlich. Ah ja. Dann jetzt klar. Og det var sjovt. Ja, ja. Jeg fik at vide, hvis man der var åben for kreative idéer. Vi sparede ikke noget ved det. Vi kunne bare sende føreren på styrvognsuddannelsen. Ja, det tror jeg.